Velkommen til videnssamfundet. Velkommen til videnssamfundet. I dag skal vi møde politikeren og teologen Ida Auken. God fornøjelse. Det er jo mig, for det første. Og så er det en person, som måske aldrig troede, hun skulle ind i politik. Men egentlig gik alle andre veje for ikke at komme i politik, men havde så politisk et væsen inde i sig, at jeg endte der alligevel, og det var nok gået sådan på en eller anden måde. For en del år siden omkring årtusindskiftet gik det op for mig, hvad der var i gang med de her store klimaforandringer. Og det var sådan set det, hvor jeg tænkte, nå ja, men så kan jeg enten fortvivle over det, eller prøve at gøre noget ved det. Og derfor så besluttede jeg mig for at gå ind i politik. Jeg har en ven, der siger, at den eneste menneskelige egenskab, han for alvor har respekt for, det er mod. Fordi det skal man kæmpe sig til. Og det er jo nok rigtigt nok, at mod det er de færreste, der egentlig bare er født med det. Men så tror jeg nok, at man oplever mange gange, at når man tør stille sig op, og nogle gange også tager nogle bank, så kommer det altså 10 folk tilbage. Så man har modet til at sige et eller andet kontroversielt. Så før i tiden fik man kun alt skæld ud. Altså man fik banken med medierne, og man fik i øvrigt måske et par hadebreve. Men i dag, der får man altså også enormt meget opbakning fra de mennesker, man er i kontakt med på sådan et sted som Facebook for eksempel. Så modet for hurtigere afregning, kan man sige, i dag. Altså man får hurtigere den opbakning, hvis folk fornemmer, at det man siger har klangbund i dem. Så får man hurtigere en respons. Jeg tror første gang, jeg stod foran 800 mennesker og var 24 år gammel og skulle sige, at jeg var politiker. Der var jeg da nok lidt nervøs, men de troede jo på mig. Altså, hun er politiker. Og jeg lige pludselig kunne høre, at det man sagde, det var der nogen, der tog imod og syntes, det var ikke så fjollet endda. Og endda blev bevæget lidt af det, blev sat i gang på en eller anden måde og følte sig inspireret. Så får man jo... sparer man jo op til næste gang, man skal bruge mod, ikke? Så har man fået noget med. Det gik godt. Jeg kan blive meget opslugt af det, der sker her på Christiansborg. Altså, man kan godt være lidt i fare for at være 179 medlemmer, der løber rundt om hinanden og synes, at det her en verden foregår. Og så nogle gange glemme, at der også er en verden derude, og det i virkeligheden er den, vi er til for. Min vision som politiker, det er at give mennesker mulighed for at være med til at forandre det her samfund, og sætte sig selv fri, sætte hinanden fri, og så at få skabt et bæredygtigt samfund, sådan så at den måde, vi lever på, også giver mulighed for kommende generationer, og for at vi har ren luft, ren vand, energi nok og ressourcer nok. Vi skal finde nogle nye samarbejdsformer, og jeg ved ikke, hvordan de helt ser ud, men det er både nogen, der bryder mure ned mellem den måde, vi har tænkt forskning, politik og erhvervsliv i sådan meget separate klynger sammen. Men også nogen, der er internt i politik, der tænker vi jo meget i administrationer, altså så er der økonomiforvaltning, og så er der miljø, og så er der trafik, og så er der sundhed. Ikke? Vi skal begynde at tænke på tværs af de her siloer, og hvordan det så helt konkret kan gøres andet end nye samarbejdsformer, det må tiden jo vise, men det er helt klart et sted, hvor vi selvfølgelig også måske har nogle folk rundt omkring på universiteterne, der ved, hvordan man får viden til at bevæge sig på en ny måde, som kunne være spændende at få med ind i politik. Jamen hver gang universiteter, virksomheder og politikere sætter sig ned og snakker om en problemstilling, så opstår der nye idéer, som tit kan være sådan, som vi slet ikke kan forestille os dem i dag. Så den dialog, synes jeg, er vigtig at få i stand på alle mulige niveauer. Og så tror jeg også, at vi må have nogle af socialvidenskaberne, nogle af de videnskaber, der ved noget om mennesker, om hvordan man forandrer sig, hvordan man bevæger sig, og hvad der egentlig giver mening for et menneskeliv, med på banen, når vi skal tale om bæredygtighed og klima, så det ikke kun bliver teknik og ingeniører, der tager den her debat. De er vigtige, men vi skal også have den menneskelige side med. Filosofferne kan sagtens spille en rolle. De ved jo noget om menneskelivet og om forandring og om lykke og om anerkendelse og noget om, hvad der giver mennesker tilfredsstillelse og giver dem følelsen af at have et godt liv. Når man er oppositionspolitiker, så har man måske ikke så meget mulighed for direkte at øve indflydelse på, hvordan landet udvikler sig.
Men man har muligheden for at have nogle klare visioner, som enten bliver hugget af de andre og gjort til virkelighed, eller som måske kan inspirere hele samfundet. Altså, det er jo derfor, det er godt at have den platform, det er at være i Folketinget. Så kan man bevæge noget alligevel. Og så er det jo for mig set nogle gange min rolle at mødes med rigtig mange mennesker, og mødes med cradle-to-cradle-folket, og mødes med nogle spændende arkitekter, mødes med nogle filosofer, der har nogle idéer, og så prøve at føre det med herind på Christiansborg og sige, hvad er egentlig overhovedet realistisk at tage med ind i den politiske diskurs? Hvordan kan jeg forvandle den fortælling, som de har, til noget, som mine kollegaer gider høre på? Det ser jeg også nogle gange som politikernes rolle. Politikere er blevet set som maskiner næsten. De har været meget uleset også. Det har også været sådan ud-yt at være politiker. Stigmatiseret næsten i perioder, ikke? Og nu tror jeg, at jeg synes, der er en ny åbenhed. Altså hvis, især for at være politiker på en lidt anden måde, og tale sådan lidt mere almindeligt, som almindelige mennesker gør, og ikke hele tiden lyde som sådan en maskine, der har lært 3 sætninger udenad. Det synes jeg er en positiv udvikling, ikke? Og hvis man så kan forestille sig også politikere, der er dialogiske på en ny måde, og måske også tør tænke lidt længere end 4 år frem i fremtiden, så tror jeg egentlig, det er fremtidens politiker. Obama lærte os meget. Altså han lærte både, at man kan mobilisere meget, meget bredt. Hvis man finder den rigtige måde at tale til mennesker på, så kan man sætte et helt land, hvor jeg tror, der er rigtig mange, der tænkte USA. Oh my god, jeg overgår det simpelthen ikke. Det er George Bush og McDonald's og noget med abort og højrefløjskristendom. Til at være USA, det er der alle de nye idéer er. Det er der, man vil noget. Det er der, man har mod til at prøve nogle nye ting. Man kan jo se på, hvordan de unge bruger nettet. Det er jo en måde at være sammen på, og en måde at få inspiration på, og en måde at tænke nyt på, som jeg skal i hvert fald stå tidligt op for at følge med. Så jeg tror da, at fremtidens politikere bruger nettet på en helt anden dialogisk måde, end mange gør i dag. Og jeg kan se, det er jo en foræring, at jeg har fundet ud af at gå i dialog med folk og motivere dem til at være med i debatten og kommentere på det, jeg siger. Og jeg i øjeblikket er den eneste, der måske næsten har forstået det. Det er i hvert fald, det kommer der i hvert fald mange spændende ting ud af, at man bliver opdaget som en af dem, der har fundet ud af at være indfødt på nettet. Demokratiet er kommet meget tættere på med de nye medier. Altså Facebook, jeg er i løbende kontakt med i hvert fald et par tusind mennesker, som ikke nødvendigvis sympatiserer med mig eller med SF. Altså det er jo også en del af videnssamfundet. Det er jo, at man lige pludselig kan finde ud af, hvor stort ens netværk er. Hvis man efterspørger en oplysning på et af de sociale medier, så har man den altså ret hurtigt, hvis man kan finde ud af at bruge det ordentligt. Det tror jeg stadig ikke politikerne helt har forstået, hvor stor en styrke der ligger i at bruge nettet. Der er rigtig mange, der kun har envejs kommunikation, ikke? Som laver sådan nogle opdateringer, statusopdateringer, der nærmest er sådan nogle pressemeddelelser, ikke? På vej til debatmøde i Vandløse, skatteministeren er dum, og sådan noget, ikke? I stedet for at sige, hey, jeg er på vej til debatmøde i Vandløse, og vi skal diskutere det her, er der nogen, der har et indspil? Er der nogen, der har set et eller andet, jeg ikke har set? Eller sådan. Altså, brug det aktivt på den måde, ikke? Vi har fået mails ind i Folketingssalen, hvilket kan gøre, at jeg min debat bliver kvalificeret, fordi så er der lige pludselig en eller anden tekniker i en kommune, der følger debatten og skriver en rigtig vigtig faktor til mig, som jeg så kan tage med videre i næste runde i debatten. Ikke? Så ja, det er rigtig godt for demokratiet, at vi har fået de her nye medier, og de bringer folk tættere på en. Og de er klart med til at få følelsen af, at man ikke bare repræsenterer sig selv, og man ikke bare er her, fordi jeg har en vision, men fordi der faktisk er mange bag en, der synes, at det er her, hvad de gerne vil være med til, og det vækker genlyd i dem, og det er nogle forandringer, de gerne vil være med til. Og det har vi ikke gjort i lang tid. Der har vi ikke ligesom tur at sige som samfund. Vi skal derhen, og så må alle jer, der har kreativiteten og evnerne, hjælpe os med at komme derhen. Vi skal ikke detailstyre, hvordan vi kommer derhen, men vi vil gerne prøve at hjælpe med at facilitere det. Det er jo politikens rolle. There's traffic in the sky and it doesn't seem to be getting much better. There's kids playing games on the pavement, drawing waves on the pavement. Mm-hmm.